Hej og velkommen til denne video. I dag så skal vi ned i byen i Sverige. Jeg er i Sverige, og vi skal ud og gå en tur. Så vi vender tilbage, når vi kommer ud, og jeg skal gøre det sammen med min ven Alexander. Hej. Så vi vender snart tilbage, når vi kommer ud. Og Sepp, han skal også være med til denne video. Det er min lillebror. Så vi vender tilbage, når vi er udenfor. Og ja. Vi skal måske ned på en Og jeg vil sige en ting. Vil du ud og lege? Bare kom med os. Vil du det? Han spørger, hvis du vil ud og lege, så bare kom. Men vi ses, vi skal nok ned på en legeplads, så vi ses udenfor. Hej. Hej, og nu er vi så kommer udenfor. Vi er ikke gået i gang med, vi er lige ude foran hotellet. Ja. Så vi tager afsted lige nu. Ja. Jeg ejer hele det her hotel. Alexanders far ejer hele det her hotel. Så kom og bo her. Men vi skal tage ud og lege nu. Så kan I se, hvordan vi leger på legepladsen. Og Alexander vil også gerne lige sige noget. Vil du kigge, hvad vi gør? Hvad? Okay, vi tager ned på legepladsen nu. Så vi ses nok der, så kan I se, hvordan vi leger. Hej. Hej. Nu er vi i legepladsen. Og det er ikke en ret stor legeplads, som vi kan se. Ja. Men vi går videre, men vi går lige op på toget. Okay. Men Alex, hvis du lige gider at filme. Ja. Ikke tryk på den røde, bare film på mig. Ja. Det er glat. Ej, jeg kan ikke gå op her. Ja. Jeg går op her. Det er glat. Det er svært på dig. Ja. Kan du være snäll nu? Og kom op. Kan du komme op? Nej, jeg kan ikke komme op, når det er så glat. Okay. Hej. Skal vi lege? Oh my god. Mamma! Den er våd. Okay. Vil du lege? Okay, Emma. Vil du se Theo? Kig. Hej. Okay, nu skal vi prøve noget. Det er så, jeg tager tid på Alexander. Men hvor hurtigt han kan klare det her. Prøv at komme, Alex. Jeg tager tid, Alex. Hvor hurtigt du kan komme igennem det her. Derop og op. Derop. Kan du det? Jeg tager tid. 3, 2, 1 nu. Og der er forhindringer. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 10 sekunder. Det var godt. Men det var en fin video. Jeg håber, I kunne lide den. Like og subscribe. Hej.